Altså, det er meget egoistisk. Altså, det er meget vigtigt for mig, at jeg som fællestillidsrepræsentants suppleant har fået en mulighed for at få en uddannelse. Jeg har fået en mulighed for at få noget erfaring ved seminarer, og jeg kan komme på grundkursus. Jamen, jeg har jo også sat det lidt på spidsen, fordi jeg har jo også fra talerstolen sagt, at hvis ikke at det blev vedtaget, så var det min sidste periode som suppleant for fællestillidsrepræsentanten lederforeningen. Jeg synes, den har markeret sig rigtig godt på den her kongres, og jeg synes, det er spændende, fordi jeg er lidt bekymret over vores leders reaktion på konflikten. Vi har nogle oversygeplejersker på vores sygehus, på Aalborg sygehus, som har meldt sig ud, og vi forstår ikke rigtig, hvorfor. Vi har også et problem med, at lederforeningen ikke er repræsenteret i noget land, men det håber jeg, der bliver lavet om på. Men jeg synes, det er rigtig godt at høre, at de vil så gerne sætte ting på dagsordenen, og det er det gjort.